har ikke været dygtige nok til at få puttet ind. Det har ligesom rammet ind skarpheden i begge felter for AGF'erne, og se dem til højre i billedet her. Ikke så meget målmand Steffen Rasmussens målmandstrøje, men de andre markspillernes trøje i den her nye udebanedragt, som de spiller med de sidste par udkampe før juleferien. Der er spræl i den, Magleby, og selvfølgelig var der lige lidt fækundæk omkring, den vil blive godkendt i forhold til, om den skilte sig nok ud fra HB Køges dragt. Det gør den. Lad os bare fastslå det her, hvor AGF'erne, anført af Steffen Rasmussen, løber på banen, og som altid fin opbakning fra AGF-fansene, også på udebanen her på Sjælland. Og et AGF-hold, som altså er på jagt efter point. Og det er der ingen som helst, der lægger skjul på. De er nede i en bølgedal, som man populært siger. Og i dag skal pointene komme mod Henrik Toft, mod resten af HB Køge-folkene. Og udover at det sådan, hvad skal man sige, tipper AGF's vej, i hvert fald på papiret, når vi skal vurdere den her kamp. Hvad er det så for nogle fodboldmæssige ting, der gør, at du tror, de slår HB Køge? Ja, men det er fordi, at de har nogle gode individualister. En rigtig godt spillende Jakob Poulsen for tiden. De har en Peter Gravlund op foran, som altid er uhyggeligt farlig og knokler i 90 minutter. Så har de en meget spændende spiller i Benny Feilhaber, som jeg synes er fremragende fodboldspiller. Han er utrolig dygtig med bolden. Rigtig dygtig til at finde de andre og spille de andre fri. Så jeg er sikker på, at AGF nok skal give HB Køge kamp til stregen her i dag. Ja, det får vi i hvert fald at se her, hvor AGF'erne lige hilser på dommertrive og modstander bagerst. Michael Lund, som er udtaget til landsholdstruppen i kampene mod Sydkorea og mod USA. Godt sparket af Jakob Poulsen og godt sat ind af Frederik Krabbe. Og så er AGF altså på...